alle sammen, så her er et tip til Peaceful Mode. Så hvis du nu finder et tempel, så jeg ved godt, det er dumt at hakke den i midten, men hak den først. Så hak her. Eller bare en af de andre. Og det er Peaceful Mode, ikke? Så får du noget her. Så tager du bare lige lidt loot. Og så når du skal op, så har du ingen blocks. Hak den pressure plate. Hak det her. Hak den ene TNT. Hak den her. Ej, okay. Og så placerer den der. Og så. Det var det sejt nok. Og ja, hvis du spørger, man har altså en ekstra TNT